Som gæstesejler her i Korsør Lystbådehavn, der oplever man en smuk natur. Vi har jo vel nok en af Danmarks smukkeste kystlinjer, synes jeg, med en pragtfuld udsigt til Storebæltsbroen. Vi har en velfungerende havn, og så har vi faktisk altid en ledig havneplads. Som gæstesejler, når man kommer til Korsør, så har man altså muligheden for at anløbe den under nærmest alt slags vejr. Der er dog 2 grønne bøjer, der skal respekteres, da vi har et berygtet rev derude, og det er altså ikke rart at komme på. Vi har nok en af Danmarks største havnehoveder med 60 meter indsejling. Vi har et fantastisk indre bassin, man kommer ind i og har muligheden for at tage sin sejl ned, så man ikke skal stå ude i den hårde sø og kæmpe med sin sejl. Og man kan anløbe den dag og nat, der er lys på havnehovedet. Når man anløber Korsør Lystbådehavn, så har vi havnepladser, der er helt ned fra omkring et par meter og så op til omkring 6 meters bredde kan vi tage imod. Og med bådslængder op til over 15 meter. Skulle der komme både, der er endnu større end det, så har vi muligheden for, at man på bro 5 og bro 6 kan lægge sig på langs derude. Og der snakker vi også om både, der har mere end 15 meters længde. Som gæstesejler møder du en moderne havn med alle de faciliteter, du har brug for. På alle broer kan du tilslutte både vand og el, og begge dele er ligesom trådløst internet inkluderet i havnelejen. Vi har moderne toilet- og badefaciliteter, og det er nemt at komme af med sit affald. Ønsker du ikke selv at lave mad, kan du besøge havnens restaurant, som byder på god mad og en fantastisk udsigt. Havnen byder også på forskellige faciliteter, når du ønsker at bruge tiden ude i solen. I Korsør Lystbådehavn, der er der op omkring klubhuset og rundt omkring ved broerne, der er lavet nogle grillpladser. Og så er der lige kommet en ny legeplads, som er ret populær, kan man se, hvis man har lyst til det. Der er også ret let at komme ud og bade, faktisk. Man behøver ikke at bade fra båden. Der er en lille strand, man kan bade fra. Har du brug for at tanke, kan dette gøres i havnen. Skal der yderligere provianteres, er dette også nemt. Ikke så langt fra Lystbådehavn, der ligger der en marineudstyrsbutik, som har de mest gængse ting. Og jeg er sikker på, at de i hvert fald kan skaffe, hvis man mangler noget meget specielt, så vil de også godt gøre det hurtigt. I Korsør by er der gode muligheder for at købe ind, både i stort supermarked og i Netto og Aldi, og der er det hele. Så snyd ikke dig selv for et dejligt besøg i Korsør Lystbådehavn næste gang du skal på tur. Vi glæder os til at se dig.